Hvad så der? Lukas EK er her igen her. Og jeg har ikke sket noget siden sidst. Der er ikke sket en pind. Og vi er i gang nu, og vi skal nakke dem der. Lige der. Ja, lige der. De skal dø. Måske skal de dø. Vi skal i hvert fald erklære krig mod dem. Og ved du hvad? Bare på grund af det her første kamp, så prøver jeg ikke auto. Jeg ved godt, det bliver meget over, men jeg vil bare se, hvor OP er, eller hvor gode de er. Som ligesom jeg har aldrig set dem i kamp. Så jeg vil gerne se, hvor gode de der gift for eksempel er. Nu prøvede jeg at pege med fingeren, men det kan I jo ikke se. Så en flot look her. Og det sjove ved det er faktisk, jeg har sagt en anden video, men jeg siger det igen. Jeg havde faktisk forventet, at det skulle være min allerførste video. Total War. Og jeg har sagt det andet før, det her er ingen andre danskere, som jeg kender til, som der har spillet Total War Foot. Hvis der er nogen derude, der nogensinde kommer til at se det, og så vil I gerne være søde at skrive nogen andre, der gør det, og PS, gør det. Find en, der har gjort det før mig. I skal jo bare skrive ham der, måske i fremtiden, når nogen begynder, eller hvis begynder at se mig, så er der jo nok måske nogle flere, der gør det. Men prøv at finde nogen før mig. Og 2017, den 21. december, og 2017, den første måned, 21 dage gået af den. Prøv at finde, for I kan også se de videobeskrivelser. Den første lige kom ud, og den her bliver filmet en halv time efter, hvad jeg skyder på. Og jeg kan godt finde på at op til nogle flere videoer af det her i dag. Men jeg skal først lige teste, for nu har jeg en mikrofon på, som det er derfor, det er ikke på grund af, at I behøver at skrive, Luca, vi kan ikke høre spillet. Ja, det er meningen, fine venner. Det er ikke meningen, men jeg kan ikke gøre noget andet. Lad mig lige se, jeg er først. Scheisse, I store. Prøv at lige se, hvor pæne de er. Prøv lige at se dem. Wow, ham der har noget svamp. Har de sådan det? Nej, det er kun nogen. Ej, det er fancy. Og så se vores kejser. 1 meter lang kræbermaskine. Ja, vi skal mere på 5 meter, Luca. Flot dig og din målelinje. Hvad laver du her? Og så se. Scheisse ser flot ud. Scheisse er god, mand. Men det er nogen. I er nogen, der også skal kæmpe. Det er Nikolas'er. Det er Nikolas. Det er Nikolas. Hele bundet. De kommer til at hedde Nikolas'er. Altså, jeg har da en fordel, jeg kan sige, hvor min hovedperson er. Jeg har altid et problem med, at jeg aldrig kan se, hvem der er hvem. Men her kan jeg i hvert fald sige, der er han. Undskyld, det tager lidt tid, men jeg skal lige nyde det her. Wow, I er episk. I har sådan en lansespyd. Ej, de der kugle. Prøv lige at forestille dem der. Så de har sådan noget blå metal. Så lige stille med dem. Som jeg har en træ her. Og jeg kan fra før også PS sige, jeg kan høre hvad de siger. Jeg tror de her er sådan nogle der godt kan kæmpe. Se, så gør det her, at grunden til at gøre det, det er, så er den justeret efter. Se, her er de her pænt gode. Når jeg er på det glemmer at sige, jeg har en mod involveret. Det gør at fra level 5 for mine hovedpersoner her, eller mine 2 points i stedet for 1. Jeg håber den stadig virker, men det er en mod jeg har slået til. Det er den eneste mod der kommer med i serien, håber jeg. Og det er det eneste forventet, som det ved I nu, som I skal ikke sige at spørge, Luca er det sådan hele tiden. Undskyld, jeg siger som om der er nogen, det er der jo ikke lige nu, men jeg siger det, hvis det nu sker, så vil det jo få fnider, hvis de tror. Prøv lige at se, hvor badass han er. Han går bare, okay, det der er ret bad. Okay, du er jo 3, som der er måske lidt logik, du kan gå i banen med. Han ligner lidt en klovn i ansigtet, ja, det kom mig. Han skulle næsten hedde Jokeren. Det er Joker 2.0 fra nu af. Nu er det Tree Joker. Jeg ved ikke om det er folkens. Hvis nogen af jer husker det her om noget tid, så er I fandme geniale.
Jeg ved ikke, prøv lige at se hans ansigt. Han ligner da lidt Jokeren. Har jeg ret? Altså, han er i hvert fald lidt creepy nok til det. Det må jeg give mig. Man mangler bare den der lattergas og de der tænder. I kan vel stå for tænderne. Selvfølgelig skal jeg gå fremad, og mere fremad, og mere. Nej, I er lidt hurtige. Jeg ser lige lidt tid på, så tager det ikke så lang tid. Og hvis en bedste ting, I ved måske, men det her kan man. Okay, det er også sejt. Prøv at se, hvad han kan. Det ser lige slow mo, så I kan rigtig nyde det. Jeg gør ligesom når det kommer, så kan I nyde det. Au, for fanden. Ja, det er så godt. Prøv lige at se det. Scheisse. Wow! Så hvor mange det åbnede. Det tog sådan 4 mand, eller hvad gjorde du lige? Okay. Jeg har brug for hjælp. Det er akavet, Luca. Det her burde du. Okay. Han træder bare på dem. Han er fucking iskold. Ja, undskyld. Fuck, han er OP. Jokeren går bare videre. Wow, er du så dumt, du sender din hoved her lige i fæset på ham. Du betaler jo nærmest sådan, hey. Okay. Scheisse. Ham her skal nok love at overleve, ellers gør det. Wow, han er OP. Prøv lige at se ham. Kom så. Wow, de er OP. Prøv at se til de der pile. Han poisoner hele lortet. Lad os så nyde mine elskede bueskytter. Ej shit, de er langsomme. Hvad var det så jeg skød egentlig? Det vil jeg gerne vide oprigtigt. Hvordan har I mistet så mange ondt? Hvordan kan... Er det jer? Kan det være jer? Budadvar til synligheden er meget gode. Håber ikke de får OP. Men de er fandme med dårlige, må jeg give dem. Og jeg kan forestille dem sådan i kamp mod en fjende, i stedet for at skulle sådan hjælpe. Jeg ved det godt, men jeg skulle lige lege med ham lidt, og det var eddermame sjovt. 13 mænd mistede, de mistede lidt flere. De flygter også til en af de ting, der kan være surt, da engelsk mænd flygter, men jeg tror det er sådan nogle sværbjørne, som de er ret gode. Altså Nikolasen der. Han skal hedde Nikolasen, når jeg finder ud af, om han gør det. Når jeg staver til, jeg ved godt om. Wow, I nakket. Ikke sjov, I god. Jeg håber virkelig, den der mod virker, det burde den gøre. Men jeg vender tilbage, når den her download-tid er færdig. Den plejer at tage så lang tid, men hej. Så er vi tilbage igen. Lad os så overtage den her by. Hvad er det her? Jeg kan overtage byen, eller jeg kan kronificere den. Jeg ved ikke hvad gør hvad. Jeg tror den her overtager den. Kan jeg så okay, som jeg har flået en jeg would as yet be upgraded. Ej, det her er da fancy. Synes I det også, folkens? Er det en rotte? Nej, det er en surløve. Sorry for at kalde dig en rotte. Hvad er det her? Et træ. Ej, hvor fancy. Jeg har en vane med at altid opgradere min hovedbase til at gøre os OP. Altså sådan, det er den der har alle mine super ting. Og prøv at se her, man kan nemlig opgradere min general. Hvorfor har I mistet så mange mænd, må jeg lige spørge om?
Nå, I skal vente stor tur. I er langsomme. Nå, det var derfor. Men nu kan jeg opgradere dig. Det glæder jeg mig til at prøve. Okay, hvad skal jeg opgradere ham først i? Sådan noget med lidt. Hvad er det der? 3 liters for Great Guards. Jeg ved ikke, hvad det her er. Han har i hvert fald en lang opgraderingsliste. Han kan opgraderes helpil. Jeg synes han var ret god, men jeg vil stadig prøve at opgradere ham i det alt sammen. Den der ser også ret OP ud. 5% for all units. All. Den der gør et eller andet side of der et eller andet. Jeg tror jeg starter med at opgradere den her, fordi den giver mig 10% længere jeg kan gå, og det er jo altid lækkert. Så sådan, jeg ved ikke om det er klogt eller noget. Det gør jeg lige. Den her tror jeg vi skal være bange for. Prøv lige at se indtil videre. Vi har 2 units jeg ikke engang kan have nu. Jeg har nogle træmænd. Vi har den bedste soldat tror man kan få. Så har vi det her. Vi har bueskytter. Det jeg glæder mig til næste runde. Og til alle jer der ikke ved noget om det spil, skal jeg nok også forklare. Det her er sådan noget du kan vælge. Ja, okay, hvis I gerne vil se det, så kan I pause nu, ellers trykker jeg. Det her er sådan noget, sådan noget du kan få, der giver din bonus, så tager du nogle runder, ekstra runder. Den her giver sådan all inden for you har, tror jeg, koster det på bændre, og det er jo rigtig lækkert. Så koster den mig 6 runder. Hvad er det? Hvorfor, hvad? Fisk? Jeg kan ikke gå ind i den der, jeg forstår ikke hvorfor. Hvem er I? I er creepy. De ligner også Jokeren. Men lidt mere end min mand. Jeg venter lige på at I får lov til. Så godt, jeg kan vælge én ting. Jeg kan vælge 4 ting faktisk, hvis jeg må være helt ærlig. Det må jeg vel. Ja. Procent for all units. Procent, det var ikke meget. 5 for all units giver 20. Jeg giver den her. Den defenser lidt, og den giver også noget mere heal. Ja, som I kan høre på mig, jeg aner intet om det her. Hvad foretager I her? Har du overvejet at angribe min... Ja. Jeg synes, de virkelig sparer. Jeg må sige, de godt nok starter voldsomt ud. Krigserklæringen flyver til højre og venstre. Det var ikke godt. Jeg har lavet nogle sure ædver. Kan jeg blive venner med jer? Nå, du gider bare ikke være venner. Okay, heldigvis ser stedet ud til stadig at pikke mega stort. Jeg kan godt lide halvdelen af dem jeg er i krig mod, har jeg ikke engang sagt. Jeg har kun erklæret krig mod en. Du der. Jeg vil sige, jeg har nok mænd her til at kunne... Nej, det har jeg ikke. Selvom jeg har en kæmpe stor træmand. Det virker... Wow, dem der er set. Og ham der er havde set. Det er fedt det her. Okay, næste. Vi går over og nakker de der flattede units. Fedt. Angriber du virkelig min hoved her, så du... Hvorfor hader alle mig? Alle hader mig. Det var noget. I kan da i hvert fald ikke erklære. Jeg tror jeg lige venter skruer en rundt tilbage. Nej, jeg siger lige så farvel her. Hvad så der? Lukas CK siger farvel lige her. Hej. Næste gang er der mere Vultædver. Hej så. Og bye bye folkens.